Ja, Simon og Simon, så siger jeg tak for nomineringen. Jeg får lige Søren til at hold the camera. Så tager jeg jumper. Kan ikke komme op? Simon, jeg håber, at du løber stærkt, når jeg fanger dig. Og så skal jeg jo komme med en nominering til, og det bliver Jørgen D. Nielsen. Og så bliver det Lone Olsen og Kent Olsen. Tak for det.